Så kameraet er tompe, tørt på strøm. Nu må så stille nu. Lad os stoppe videoen. Så computeren er crashet 12-14 gange i dag. Så jeg vil være træt. Jeg kan lige crashe nu, så er det lige ved at blive morgen. Så jeg er lige på vej ud og explore mappet. Tilbage på den der skov, jeg var nede i går. Men jeg kom derned, så var det lige blevet mørkt. Men jeg har savet min traktor, der var holdt ud for den der shop. Så jeg bare prøve at starte op igen. Så jeg vil være træt, fordi den har crashet hele dagen. Og hele morgenen og hele dagen. Så jeg gider ikke, og desværre var ikke meningen, at jeg skulle optage på det her dårlige kamera, jeg kører Explore, men det bliver så tilfældigvis nødt til. Så men jeg så næsten kom igennem natten. Det var tidlig morgen. Tidlig morgen og min kartoffelhøster planter. Og jeg lige kørte ud for at explore kortet. Så det var en stressende dag, fordi den er crashet 14 gange eller så,
mens jeg skal optage video og snakke og sådan noget. Så jeg bliver afbrudt, næste gang den crasher, så bliver jeg afbrudt et eller andet jo. Jeg er ved at lave. Så jeg tror ikke vi kommer til at bare sådan sovske på lige. Altså jeg har jo droppet, jeg spiller ikke computerspil mere på den her. Det kan man ikke. Så det kommer ikke bag på mig, den gør det, så jeg ved det godt. Det er derfor jeg har uninstall alle spil. På nær Farming Simulator 19 og 22. Fordi jeg tænkte på en gang og lige få startet op måske. Sådan, så prøver jeg at sidde og lave noget andet nu. Så jeg kan ikke se noget som helst, fordi der er bælragende mørkt. Så jeg kan ikke se noget som helst. Så det er jo traktor, jeg ved ikke hvor mine planter er. Jamen jeg kan jo ikke se noget jo. Den står der, det er min kartoffelhøster. Jeg kan bare ikke genkende den i mørke. Det er måske den. Der er den, lad os prøve at starte den igen. Nej, den har stoppet et uheldigt sted. Så jeg skal til at sætte den i gang igen. Og inden jeg er færdig med det, så... Men jeg bliver simpelthen nødt til at blive færdig, fordi jeg bliver simpelthen så forvirret af det her. Jeg skal lave noget helt andet noget her. Jeg vil godt blive færdig med det her. Så det var sådan her. Hele dagen har været sådan her. Så jeg sidder og uploader video nu. Så inden jeg færdig med det her, så er den crashet bag ved mig, måske. Så måske så er det sådan nok på i dag. Jeg skal også ud lens, jeg kan ikke holde mig. Yes, jeg er så løbet ud, og den så kan ikke holde mig der. Så det er uploader nu. Så den her gang i den der lidt.
Så er jeg tilbage. Den skal bare vendes, men jeg er også nødt til at være færdig med det, jeg laver. Nå, ved du hvad? Lad os gøre det ind i... Så det forstår jeg ikke. Nå, men det er simpelthen kørt det ind i bagenden her. Så må jeg lige lave en række mere. Det er fordi der er mørke, jeg kan ikke se noget. Jeg bliver hele tiden afbrudt, når det crasher. Jeg kan ikke huske, hvad jeg laver. Så vi laver lige en bredere stribe her. Så den kører måske nu. Men så kører videre med den anden traktor. Vi ser, at den går store igen. Den anden side.